Hej, jeg hedder Mads Langer, og vi skal lave 15 First Times. Min første koncert var i 0. klasse på min skole, hvor jeg sang Jeg vil male dagen blå foran hele skolen, og jeg husker det som var det i går. Den første sang, jeg skrev, blev jeg mobbet rigtig meget med af min storesøster, fordi at, jeg skrev den, da jeg var 9 år gammel, og det var altså en kærlighedssang, men jeg har aldrig haft en kæreste, så hun kunne ikke rigtig forholde sig til, at jeg skulle skrive kærlighedssange, når jeg ikke havde kysset en pige før. Min første kæreste, hun hed Dorte, og hun blev kæreste med, da jeg gik i første klasse. Og vi blev kærester med sådan et brev, med, hvor der var tre kasser med ja, nej og måske. Og hun heldigvis svarede ja, men så slog hun desværre op gennem nogle af hendes veninder dagen efter. Første sorg, jeg oplevede for alvor sorg, tror jeg, var da min bedstemor hun døde. Der var jeg 12 år gammel, og hende var jeg meget, meget glad for, så der blev jeg virkelig ked af det. Mit første kys var inde på min mors arbejdsværelse, hvor vi stod og havde lukket døren og slukket alt lys. Og lige da vi er i gang med at kysse, så åbner min mor døren uden at banke på og kommer ind. Og det er et af de pinligste øjeblikke i mit liv. Det første, jeg husker fra mit liv, det er, hvor jeg ligger på gulvet i min forældres stue, og de ser landskamp, og så scorer Danmark. Og min far råber helt sindssygt højt, så jeg får mit livs største chok. Og det her kan jeg stadigvæk huske, som var det i går. Og der har jeg altså været 2-3 år gammel. Det er et godt spørgsmål. Det første, jeg selv købte, det var en gul racercykel, og der har jeg nok gået i sådan noget 3. 4. klasse. Jeg husker, at vi kørte ned til Silkeborg, havde fundet den blå avis, og så stod den der helt perfekte gule racercykel op på loftet i et stort hus. Og den var jeg meget glad for, jeg har aldrig været så glad for en cykel. Den første, jeg blev fan af, var Michael Jackson. Min storesøster havde alle hans plader dengang, og jeg kan bare huske, at både musikken og den måde, han dansede på, og alt det tøj, han, mærkeligt tøj, han tog på, det synes jeg var vildt spændende. Så jeg var kæmpe fan af Michael Jackson som lille barn. Min første pinlige oplevelse. Shit, man, der er mange. Min første rigtig pinlige oplevelse, det må være tilbage til mit første kys, hvor jeg stod og kyssede med Christine fra 6. klasse. Jeg gik i 5. og det var jo spændende. Men det var meget pinligt, da min mor kom ind og så, at vi kyssede med hinanden. Min første succes var nok dengang, jeg blev rykket op fra B-holdet i fodbold til A-holdet. Det var en stor dag og noget, jeg havde kæmpet for i lang tid. Så det husker jeg virkelig stadigvæk som en kæmpe succesoplevelse. Mit første sådan store nederlag i mit liv var nok, da jeg udgav min første plade, og den var blevet rigtig hyped af medierne og hele musikbranchen. Og da den så kom ud, så floppede den rigtig meget og solgte ingenting. Og det gik slet ikke, som jeg havde drømt om. Så der var jeg meget skuffet. Og ja. Men det gik heldigvis lidt bedre efterfølgende. Den første gang, jeg fandt ud af, at jeg kunne synge, har været helt tidligt i min barndom, hvor mine forældre de bad mig at synge for mine bedsteforældre. Og så, jeg kan bare huske, at min mormor hun bare begyndte at græde dengang, at jeg begyndte at synge den her sang. Så det, der kunne jeg mærke meget tidligt, at det gjorde et eller andet med folk, når jeg sang. Ja? Min første aha-oplevelse, jeg kan huske, det tror jeg var første gang, at jeg fik det til at fungere på en guitar og spille Wonderwall med Oasis. Det er sådan en sang, som man starter med tit, når man begynder at spille guitar. Og det der med lige pludselig at kunne få fingrene til at bevæge sig, så der kom musik ud af det, og det blev en sang. Det var virkelig sådan en øjenåbner og noget, der gjorde, at jeg blev bit af det for resten af livet. Så. Første gang, jeg blev nervøs. Jeg blev sådan rigtig, rigtig nervøs. Skal jeg tænke mig om, for det bliver jeg bliver ret tit rigtig nervøs, når jeg skal på scenen. Den første gang, jeg blev rigtig nervøs, det var første gang, jeg skulle til eksamen i skolen. Det der med at gå fra at bare, hvad kan man sige, gå almindelig i skole til at skulle have karakterer og skulle op til eksamen. Jeg kan huske, at det var i matematik, og jeg var sådan helt klart bedst til sprog og dansk og historie og sådan noget. Så da jeg skulle op med matematik, så var jeg meget, meget nervøs, og det gik heller ikke særlig godt. Det var det. Hvad var det, hed? 15. Jeg tager igen. Ja. Det var det. Vi er færdige med 15 first. Jeg ved, om der er nogen af mine, der var det samme som jeres. Det ved man ikke, men have det rigtig godt.